Hymer Touring 320. En rigtig fin lille kørevogn fra Hymer. Her med hæve-sænketag, som vi kender. Vi har røgalarmen. Vi har taget vognen hjem her med en GT-pakke. Så det vil sige, at der er en del ekstra udstyr på. Vi har blandt andet udvendige sølvsider. Vi har serviceklap. Vi har lidt ekstra lys her i form af nogle spots. Og vi har selvfølgelig køleskab. Vi har klædeskab her. Med hylde heroppe. Vi har truma varme. Så har vi toiletrum her. Og der har vi tæt for toilet og håndvaske. Vi har myggenetsdør. Vi har alufælge på vognen. Vi har rigtig dejligt køkkenbord her med to gasblus. Vi har bestikskuffe og to gode skab her under. Derinde har vi også en lille vandtank på 10 liter, 15 liter. En helt igennem rigtig dejlig vogn fra Hymer. Grundpris på 149.000 kroner. Vi har så taget den her hjem med lidt pakker og lidt forskelligt. Vi har trin her også. Det er lige at skubbe ind under vognen. Vi har skraldespand her i døren. Vi har en lille gaskasse her til to flasker. Vi har det store alkotræk på. Det er en rigtig, rigtig flot vogn, det må man sige. Så kom til campinggården i Årmslev og se den her fine Hymer Touring 320 GT.